jo det. Det kan godt forstå. Han er ikke et eller andet sted alligevel. Er der ikke på kanten til at dreje sådan rundt? Jo. Jeg synes, det Det er med dum, han er. Så du skulle på dum. Nej, det er på Fyn. Altså, det var så godt nok en kanin. Men der var hans allerbedste venner med en kanin. Sådan en albino-kanin. Sådan en pjæv. Men du skulle have set dem ude i haven. Ræsen med 104 rundt efter. Kom med en tøserne. Han rørte sig altså ikke, altså. Så det var lige modigt nok. Han lige skræmte ham ikke. Nej, men alligevel. Han er kraftig med tøs. Nej, nu synes jeg, det er synd, Samson. Han mis. Nu stopper du. Det er ikke sådan for Samson. Han er ligeglad. Så gå væk. Jeg troede virkelig, hunden havde det som mælkepligt. En ting, at en kattehund, det er bare dig. Jo, men det er også, men jeg troede bare, at det var, så var det de mennesker, gik ind og gjorde. Så var det tåligt. Jeg troede, det var mælkepligt en ting, at... Ja, det er godt nok ham, der bestemmer her. Da. Det er der altså ingen tvivl om. Og ser hunden nu. Nå, du er pivhov. Nå, pivhov. Og i den grad. Han piver inden han overhovedet rører ham. Piv. Det kan være jo en stat i en